Hvad skal vi bygge så? Jamen, Jeg vil bygge Mickey Mouse's klubhus. Mickey Mouse's klubhus, hvor vil du bygge det? Det vil jeg nok ikke. I kan skrive i kommentaren, hvad vi skal bygge. Jeg har fundet noget et sted, jeg gerne vil bygge. Right. Så vil jeg bygge sådan ligesom en Smile High Club. Noget et eller andet. Noget sådan en. Øj, det mener om jeg skal så meget bygge en party club. Ja. Var det det, du mente? Nej, jeg ville sådan, heroppe der ville jeg bygge ligesom sådan en lille hule-agtig noget. Skal vi så lave broer herfra og derovre? Det kan vi godt. Jeg bygger det i akacietræ. Okay, så jeg bygger altid bare broen af almindelig. Er det okay? Ja. Har du texture pack på, eller kører du med almindelig? Men, nej, det har jeg altid, når jeg filmer. Medmindre det er sådan noget... Medmindre det er en texture pack, der gør det mere simpelt. Jeg bygger broen her. Altså, hvis det er sådan noget meget kompliceret redstone, så bruger jeg bare sådan en texture pack, så det bliver mere simpelt. Og ja, vi laver nok også noget med redstone. Det kan være. At Ødger han laver noget med redstone. Selvfølgelig gør det. Han er virkelig god til det. Ja. Og lortetræ. Skulle jeg gøre. Nej. Ved du godt, man kan finde... I den nye oplæg kan man finde mega høje birketræer. Kan man? Ja. Har de gjort det nemmere at finde det? Ja, det er pisse nemt. Og de er bare sygt høje. Jeg hader faktisk birketræer. Hvorfor? Fordi jeg synes ikke, de er særlig pæne. Nej, altså træet er lidt pænt, men selve træet er ikke så... Altså, du ved, tankerne er rimelig flotte, synes jeg. Ja, de er pæne lys. Det kan jeg godt lide. Hvis I synes, mit tastatur det larmer, ikke også, så er det fordi, jeg har det mekanisk. Og hvis I vil sige noget til det, så lad være. Så lad det være. Ja, fordi det er sådan et tastatur, jeg har, og det skal I ikke gøre noget med. Det kan I ikke gøre noget ved. Nej, altså jeg har også godt nok et digitalt et, men det gider jeg ikke bruge. Hvordan skal vi gøre det her? Altså, Mads, vi har fået et lille problem. Hvad? Prøv så at bruge min tid videre. Hvad? Jeg læser til mig selv. Rimelig fed bro egentlig. Ja, men hvor skal den? Ja. Vi skal bare gøre det sådan her eller sådan noget. Og vi begge er 11 år forresten. Ja, Det havde jeg ikke set komme, hva'? Ja. den havde I ikke lige set komme. Nej, så faldt jeg ned derfra. Ja, det tror jeg faktisk bliver rimelig fedt. Fedt. Og det skal lige sige, at jeg er virkelig dårlig til at være kreativ. Ja, sådan er det jo. Nogle er gode til det ene, og nogle er gode til det andet. Og jeg synes, jeg bare er dårlig, hva'? Jeg er sgu også dårlig til mange ting. Og sådan som hvad? Det ved jeg ikke. Ja, det ved jeg faktisk egentlig ikke helt. Bare sådan, nej, ikke noget. Så er det efterårsferien. Ja, i hvert fald for os. Jeg ved ikke, om det er for jer. Og hvis... Nej, ikke når I ser det, så er det nok ikke. Det kan være. Først om noget tid, den her video. Altså, i dag der er det fredag. Når I ser det, så er det måske søndag eller lørdag. I dag er det fredag den... What? Lol. Dum gris, gå ned af min hule. Gå nu ud. Det er min hule. Vent lige lidt. Det er ikke dato.
For mig er det i hvert fald. Tror jeg. Er det ikke det? Musik? Musik. Ja, nu er jeg her igen. Hvorfor har du lavet det hegn? Fordi jeg synes, det er flot. Okay. Bare det. Det er fint, så skifter hegnet farve. Og så er det også samme farve som rød. Ja. Fuck, jeg er rød. Nej. Næsten kål og rød. Oh. Vi har faktisk ikke filmet ret lang tid. 5 minutter. Lidt over. 6 minutter. 6,5 minutter. Tid går der så. Ja, jeg kan se det. Nå ja, du bruger spandikæren. Jeg kunne ikke få nogen andre, så hvorfor ikke bare bruge det? Hvorfor ikke noget til? Og jeg får besøg i weekenden. Det er jo bare det. Og jeg er bedre til dem end trampolin. Og hende der kommer, hun går endda til akro. Og hvem er det? En hedder Freja. Hun er så også 9 år, tror jeg. Ja, jeg skal lige finde ud af den der her, så skal jeg have den her. Jeg bygger et bjerg, jeg bygger et bjerg, jeg bygger et bjerg. Så er der ikke engang noget. Og jeg bygger rent faktisk et bjerg. Men det Mads? Det er sikkert hans forældre, der kommer ind og sådan noget. Lille lavbrugs. ja, jeg skal lige hen og gøre en ting. Ja, vi venter sgu bare. Skal jeg pause? Jeg gør det her. Så jeg bygger jeg lidt videre, motherfuckers. Ja. Jeg har en pause, bare lige at gå. Nå, men jeg sætter på pause lige om lidt. Ja. Sådan der. Så. Det er bare lækkert. Har du pausen? Nej, det gør jeg. Lige præcis. Og så er jeg lige tilbage. Ja. Er du også tilbage på det? Ikke endnu. Jeg skal lige bygge det her hus færdigt. Ja, okay. Det er et hus. Må jeg afsløre det for YouTube lige nu? Ja, men på min video laver jeg altså en hurtig tutorial for det. Det der, det er pænt. Lidt. Ikke så meget. Nu går ind i det. Og du har ikke lavet ligesom over hos mig, der har jeg lavet sådan en lille kiste til pengene. Det er meget fedt. Så smider man altså, jeg kan lige vise det for YouTube egentlig. Derinde. Så har vi lige sådan stacks gold nuggets. Så mine gold nuggets, dem ligger jeg så i der. Så bliver de stille og roligt sluget her i de her hoppers. Der kører de igennem. Der, der. Og så ender de der.
Og ideen det er så, at jeg indhylder det her system. Sådan her. Og altså det koster 10 gold nuggets at komme ind i mit hus, undtaget for bønker. Ja. Nu begynder jeg igen. Okay. Så vender vi tilbage, og nu har vi lavet det her på broen. Og jeg har fået lavet det her hus i mellemtiden, som er rimelig fedt. Og jeg laver sådan en lille tutorial på, hvordan man gør, hvis I gerne vil vide det. Jeg synes selv, det er lidt sejt. Ikke så meget. Nå. Jeg gider ikke at lave en tutorial på mit hus. Mit Det er kan så jeg enkelt, som det overhovedet kan blive. Det er lidt kompliceret med Steam, det her. Det er det faktisk ikke. Det er bare en hel masse hoppers. Nej, det ligner, det ser meget kompliceret ud. Jeg synes, ja. Det var en lille tutorial på, hvordan man gør det. Ja, men skal jeg så lave... Jeg tror så, jeg vil prøve på et tidspunkt, så laver jeg en tutorial til, hvordan jeg laver det der hopper-system, jeg har. Det skal det pisse nemt. Det er det faktisk. Ja, netop. Så var jeg så i YouTube. Jeg havde ret. Jeg er ikke bare vild. YouTube. Jeg tror, min video bliver lidt kort. Hvor lang tid har du optaget? Men så videre næsten 10 minutter. Nå, så har vi optaget cirka lige så lang tid. Så. Ja. Men lige nu har jeg pauset, for jeg skal lige finde tingene frem. Sådan her ser det så ud indtil videre. Shit. Ikke nu. Men det er lidt. Så her er lige lavet en lille plads til det her. Vi starter med at lave sådan nogle bjælker, 3 høje. Lige her, og indgangen kommer til at være her. Så sådan der. Det er sådan i den anden side. Aldrig. Og så laver jeg birch wood. Jeg vil sange her. Så går den her, og det gør jeg også her. Og så sætter jeg også noget rot her. Så for helvede. Altså, jeg sidder bare og er helt rolig. Ja, men min er lige stoppet med at filme. Hvorfor? Det jeg skulle filme ikke kunne optage mere. Hvor lang tid optog det så? 10 minutter, og så stoppede den. Jeg nåede engang lave tutorialen. Fuck, hvor er det træls. Det
Ja. Og det bliver bare din video så. Jeg laver stadig en tutorial. Nej. Altså, når der er nogen, der kommer ind på mit værelse, så pauser jeg min optagelse. Bare lige, at du ved det. Ja. Let me see your... det er faktisk rimelig fedt. Undtagen det her system, det er så lidt mærkeligt. Ja, det er enkelt. Det kan også bare gøre sådan, når du klikker på på et håndtag, så flyver det derned. Ja, men lad mig køre mit system. Det er nemmere. Det er egentlig babushus. Jeg ved ikke helt, hvad det betyder. Lille! Det er det faktisk ikke. Nå. Men altså, det der sker i dag, ikke også, det er, at vi er på vej ned til skoven til motionsdag, skolernes motionsdag. Vi cykler derned, og så lige pludselig, ja, så vælter vores ven Kasper. Det var ikke så godt. Nej, Og så så han så rigtig meget. det gjorde han faktisk. Og han blev ikke ked af det godt nok. Nej, han var bare mega rød i hovedet. Ja. Ja, altså, jeg så det hele fra sidelinjen. Ja. Men han kom slet ikke til skade, men det så ikke ud til at gøre sig ondt. Selvom jeg stadig tror, det går meget ondt. Ja, det tror vi stadig, at Ja, han har også sagt, at han er meget øm. det forstår jeg godt, for det er blødt godt nok. Meget. Rigtig meget. Men så blev vi selvfølgelig nødt til at gå med ham, så vi gik 7 kilometer. 7,5 faktisk. Ja, niemand! Og vi var hurtigere end en, der løb. Ja, det er sådan lidt. Øh, Og så tror han, at han fandt ud af, hvorfor vi var hurtigere end det. ja, men det gjorde han faktisk ikke. Så siger han, det var fordi, at han gik. Vi overhældede ham 3 gange. Det var en rimelig vild gang. Building blocks. Jeg skal bruge noget af det der acacia. Bop. Bop, bop. Bop, bop. Bop, bop, bop. Bop, bop. Bop, bop. Så åbn the blocking band again. Bop, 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 altså. Okay, hvad hed dit filmprogram? XSplit Gamecast. Okay. X. Og hvad hed hjemmesiden? Er det den der XSplit Gamecaster livestream and record your gameplay? Er det den hedder? Altså, jeg søgte bare på XSplit Gamecast. Jamen det har jeg gjort, men så kommer der en hjemmeside frem der, hvor der står, altså når der står navnet, så står der livestream og record your gameplay. Ja, så er den. Og hvad skal man så herinde? Jamen,
så skal du finde den, der hedder Download Extras. Det kan jeg godt. Nej, du vidste ikke. Skal vi hvad? Det tager så ikke. Hvor langt ned skal man for at finde det? Der. Nej, der stod, at man skulle købe den. Der er en, der bare hedder Download. Så kan man få en gratis account. Altså, jeg har fundet en, hvor der står, registrer en... Nej, registrer din gratis... Ja, Så der hedder download now. ja, den skal du så tage. Den der registrerer, og så skal bagefter download now. Ting. Og det mener jeg. Hvor meget kan du filme højt? Altså lige nu, der går jeg med 25 fps. Okay. Okay. Jeg kommer. Nå, okay, men altså det jeg er i gang med at lave lige nu, det er en rollercoaster. Og så fører hen ad vandet. Altså der er bare en hel masse rails her. Også powered rails. Man starter her på et powered rail. Der, og så skal der lige stå en fakkel. Der tænder der, godt så. Stiller vi endnu et powered rail der. Og powered rail her.
Og jeg tester den lige nu. I need to prove it. Og jeg snakker virkelig lidt i min video, det ved jeg godt. Men lad for jeg bliver hate. Så er det sådan set bare med at dræbe sin minecart. Jeg kan ikke engang huske det her. Nej, okay, det kan jeg ikke tåle. burde det være nok til en tid til at springe hele lortet i luften. Så kigger vi på det er i orden. Og jeg kører med sådan cirka. Nå. Ja. Jeg bliver jo desværre nødt til at sige ja. Bye bye YouTube. Og tak for at de så med. Så kan I lige. Så hej og dig. Nå, ja. Tak fordi at I så med. Og jeg stopper